Der findes simpelthen ikke ord, der kan beskrive, hvor latterligt meget jeg har glædet mig til at lave den her video, fordi mine damer og herrer, som I kan se på titlen, så skal vi selvfølgelig i dag lave en, well, en kinda in house tour i min nye lejlighed. Det skal siges for sig fremmest. Jeg er selvfølgelig langt fra at komme på plads endnu. Jeg har ikke engang fået pakket alle tingene ud. Det vil sige, det roder rigtig meget stadigvæk. Og der er selvfølgelig mange ting, hvor ja, det ligner slet ikke det, det faktisk, som det kommer til at gøre, når jeg sådan er færdig om nok rigtig lang tid. Så det her, den her video bliver mere sådan en video, hvor jeg egentlig bare viser jer lejligheden. Altså ikke noget indrende, noget som helst, men bare viser, hvordan den ser ud. Og fortæller lidt omkring, hvad jeg har tænkt, hvad der skal ske osv. Og så forhåbentlig, someday, måske bliver det først en gang i næste år, så laver jeg en video, når jeg rent faktisk er færdig med at få sat det hele op, hvor jeg viser sådan en rigtig, rigtig house tour. Altså hvordan det hele bare er sat op. Så jeg indtil videre må I nøjes med det, I kan se. Men jeg vil i hvert fald bare gerne lige lave den her video her. Men jeg er anyway, som I ved, så er jeg flyttet ind i, ja, jeg flyttede ind den 31. august, så har vi det, vi har den 3. Så det er 3 dage siden, så ja. Igen, der er ikke sket det helt store, men altså, lad os bare hoppe ud i det, og så må I se det, I nu kan se. Så vi starter altså ud her med hoveddøren selvfølgelig. Her man kommer ind, der er en lille rode der også, hvor man kan kigge ud, og det er også noget, jeg faktisk mangler. Det er noget, jeg allerede skal have sat op senere i dag. Det er patienter. Der er slet ikke noget, der dækker for overhovedet. Så man kommer ind her, så har du entréen, en lille gang, og det var det, jeg sagde, jeg glæder mig så meget til, at der var ved den her lejlighed her. Det var, at der rent faktisk var en adskilt entré, fordi som I kan huske, når man kommer ind i den gamle lejlighed, så gik du ind her. Hov, der var et fucking køkken. Okay, her er der sådan et, oh, du kan lige sådan sætte dine ting her, du kan lige hænge din jakke op, prøv lige at se her. Se hvor clean det er, oh my days. Løbhjul der, jeg ved ikke helt, hvor jeg skal stille det endnu. Måske, der er faktisk et skur med til, nu har jeg ikke lige tænkt mig at vise jer udenfor, men lige herude, der er der en enkelt skur, hvilket også er fucking nice, for det er bare ekstra plads. Man kan stille en fryser derude, eller cykler og sådan noget der, det er virkelig, virkelig fedt. Så ja, ikke det hele store vis her, men lad os i stedet for hoppe ind i køkkenet her, som er så, ja, det er et køkken, og så hænger den sammen med stuen, som I kan se herovre. Nu kan jeg allerede se, hvad jeg snakker om, at der er meget, ja, der er meget rodet. Køkkenet er faktisk noget af det første, jeg sådan rent faktisk er blevet rigtig færdig med. Sådan nogenlunde i hvert fald, jeg har fået sat alle tingene op. Som I kan se her, der er mikroovnen, knivblokken og så videre, lidt af det hele her. Hvad hedder det, køleskabet og fryseren. Jeg altså jeg skulle til at åbne og vise alle skabene. Jeg ved ikke om jeg skal gøre det igen. Det skal faktisk siges generelt den støtte og support, der var på den video, jeg lavede den anden dag med min, ja, house tour fra den gamle lejlighed. Der var latterligt god support. Først og fremmest tusind tak for det. Det var den mest random house tour nogensinde, men alle nød det bare, så det sætter jeg virkelig stor pris på. Jeg synes et eller andet sted, det er meget passende, at den sidste video på den her kanal i min gamle lejlighed, det var house touren. Og den første video på min kanal, eller på den her kanal, i den her lejlighed, er house touren i den her lejlighed. Jeg synes, det er så passende, så ja, anyways, lad os hoppe videre igen. Det kan godt være, der var nogen af jer, der nød, at det var lidt random at bare vise alle mulige skab. Ja, fuck det, jeg kommer ikke til at gøre det. I'm so sorry. Også fordi, I mean, I har jo basically set, hvad der er i skabene. Det er jo ikke fordi, at jeg ligesom har udskiftet alt i skabene. Altså det, jeg har set, der var i skabene før, præcis samme dag i skabene nu, så. Ja, okay. Den første ting, der kommer ind her, der forstyrrer mig en lille bit smule, eller irriterer mig lidt måske, er et bedre ord, det er den her, som I ved, rumdelen, jeg havde stående før, regionen, kald det hvad du vil. Problemet er, at den skal faktisk ovenpå stå, som jeg har snakket om på podcasten, den skal stå bag mit, eller den skal stå bag mig i mit setup, så jeg kan stille nogle fede ting på, nogle fodbolde og alt sådan nogle ting. Og problemet er, at vi kunne ikke få den ovenpå på trappen, for der var lige smalt nok, og den er sådan relativt høj, så jeg skal lige have den skilt ad. Så meanwhile står den legit bare sådan i midten af hele stuen. Det ser fucking åndssvagt ud, men ja, yeah, what can you do? Så ja, den står lige der chiller indtil videre. Der er ikke så meget at gøre ved det. Vi har selvfølgelig spisebordet her, som I ved. Og så kommer vi ind i stuen, som sagt. Og lad os bare lige hurtigt lave lige den lille hurtige panorering. Let's go, som I kan se. Dejlig stor stue, og som sagt, det der er det fede ved det, at jeg kan have stuen adskilt fra alt andet, basically. Før var stuen jo sammen med mit setup. Så det er sådan lidt, du kan have lidt forskellige ting nu. Sådan, altså lidt mere adskilt, basically. Så ja, her, det her, det er egentlig bare lige her, jeg samler sådan, ja, resten af kasserne herover også, og så videre. Jeg sørger for at stille dem ind til væggen, selvfølgelig. Men hernede er der mange ting, som egentlig bare sådan, på en eller anden måde måske vælger at skille mig af med. Det er sådan ting, jeg ligger der, hvor jeg tænker sådan, at jeg ved ikke helt, hvad jeg vil med dem endnu. Måske skiller mig af med dem. Så ja, det ser vi på med tiden i hvert fald. Som I kan se, vinduet her ud til haven, den kommer vi til, don't worry. Men ja, som I kan se, ingen patient, for jeg har faktisk købt, jeg var ude og købe patienter i går, skulle ud til min mor, det var en indflytningsgave, big up, med parents, don't know the thing. Ja, og det skal vi så lige have hængt op senere, så det bliver faktisk virkelig, virkelig rart, fordi som I kan se herover, ja, der er gået med en lille hurtig løsning. Som egentlig bare er at,
ja, sætte en pude op foran vinduet. Ja, men jeg er lige hurtigt i sofaen her. Jeg sover stadig på sofaen endnu, fordi jeg har ikke lige fået købt en seng endnu. Vi kommer også til det lidt ting, så kan jeg lige forklare mere om det i hvert fald. Men ellers, ja, som sagt, det er lige sådan rodehjørnet her. Ligger alle kasserne, og så lige nogle ekstra der. TV'et har vi her. Kattebakken og kattemanden og så videre står lige her for nu, fordi min kat, sådan, som I ved, hun er lidt... hun er lidt skræmt nogle gange, som jeg også nævnte, det er derfor, hun ikke bliver lukket ud. Og det er derfor, jeg har det sådan lidt, så lægger jeg bare lige hendes ting hernede, så hun ikke skal gå sådan mega langt væk for at finde det. Så ja, altså hun er faktisk faldet rigtig, rigtig godt til lejligheden her allerede, så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Så ja, jeg ved ikke, om der er så meget andet at vise her. Altså det er jo ikke, fordi stuen skal være det helt store, men altså den kommer til at være nogenlunde sådan her, som den står nu faktisk. Selvfølgelig lige fucking minus den der. Og så skal jeg selvfølgelig bare lige finde ud af, sådan, der skal måske noget reol op at hænge der, eller en hylde hedder det så. Jeg ved ellers ikke lige, hvad der skal til at ske, fordi jeg, som sagt, tæt patienter op. Jeg ved ikke, om jeg skal lave noget med lyset her. Her sker der måske også noget. Så altså, jeg ved ikke helt, det her bliver jo nok her. Man kommer til at sidde, hvis der er folk på besøg eller sådan noget. Så kan vi sidde i stuen her og hygge os. Det kommer til at blive lækkert. Så ja, igen, der kommer til at ske så mange ting. Men lige sådan det her, det er ikke det, jeg går allermest op i lige pt. En anden ting, jeg også nævnte, jeg synes var virkelig, virkelig fedt, det var som sagt det her med policy. Boys and girls. Jeg har min helt egen have. Jeg kan seriøst ikke beskrive, hvor fucking fedt det er. Vi går lige herude en gang, som I kan se en gang her, en lille hurtig panorering. Det er jo ikke fordi, det er det største, men alligevel har bare lige... Altså, der er bare lidt ekstra plads til det, stille nogle ting herude. De der for eksempel træningsbænken. Jeg synes, det kunne være fedt at lave sådan en corner herhen, hvor man bare sådan havde sådan... Ja, man kunne stille træningsbænker og andre ting. Det synes jeg kunne være helt vildt fedt. Og som sagt, bare det der med, at du har din egen have. Altså næste sommer, man lige skal godt sige det. Jacuzzi lige der kommer 100% til at ske. Den negative ting ved det er selvfølgelig, at man skal til at slå græs, klippe hæk og så videre. Ja, det... Well, det må man jo tage med. Men i hvert fald, jeg synes, det er nice, dejlig lille, fin have. Der er plads til, at man lige kan have nogle forskellige ting. En lille terrasse og så videre. Så ja, alt i alt virkelig, virkelig nice. Den her ovn her, den er åbenbart helt ny. Den er sådan, ligesom et touchskærm. Altså, jeg ved godt, at vi ikke burde være overrasket over touchskærm i 2021, men altså, jeg var legit så amazed, da jeg så det. Også fordi ovnen i min gamle lejlighed. Og der er ikke noget galt med den. Det var selvfølgelig bare gammel. Og det er bare sådan lidt, touchskærm. What the fuck? Hvad er det for noget luksusvilla, jeg flyttede ind i her? Jesus, stort, legit, som jeg tænkte. Det fede ved køkkenet her også, eller det vil sige, det er ikke så fedt ved det her køkken, men altså man kan faktisk få lavet et nyt køkken, hvis man har lyst. Man kan bare ansøge om det, og så stiger din husleje bare. Jeg tror, der er 400 kroner om måneden. Så det er noget, jeg tror, jeg overvejer at gøre sådan senere hen. Nu skal jeg selvfølgelig bare lige på plads og ordne alle de ting først. Men måske om et års tid, to år måske, så kunne det være fedt at få lavet lidt opdateret, så det ser lidt federe ud. Og så er vi altså også ved at komme til noget, der er lidt sjovere, fordi selvfølgelig, der er en første sal, og det der. Det der, the shit goes down. Det der, alt tingene sker. Så lad os bare lige gå op en gang. Så vi kan se, så kommer man op her. Herinde, der har du et lille værelse. Og så har du et lidt større værelse derinde. I kan se lige nu, så bliver værelset selvfølgelig bare brugt til sådan lidt... lidt opbevaring. Jeg siger lidt opbevaring. Det bliver basically fucking brugt til opbevaring. Der er ikke anden opbevaring her. Det er bare sådan, alle tingene var sådan lidt, ja. Yeah. Jeg ved ikke det her, jeg skal gøre med det nu. Det skal lige pakkes ud, alle de der ting der. Så ja. Altså, der er ikke det helt store at vise her, men det er selvfølgelig nice nok alligevel. Planen med det her værelse er, at der skal være... Det her skal have soveværelse. Så tænker jeg, skal lige være en lille seng her. Måske en lille tv-bord med tv her. Eller måske her på skal der være tv. Det ved jeg ikke helt endnu, men... Der er ikke sådan det helt store ellers planen med det her værelse her. Det er egentlig bare det her, skal være sove. Igen, så jeg kan have... Altså ligesom have det adskilt med, at jeg sover et andet sted, end jeg har mit setup. Det synes jeg... Det ved jeg ikke, det har jeg altid bare synes var rimelig cool. Så ja, igen her er der også bare endnu mere... kasser, opbevaring og så videre. Det samme gælder også herude, kasser, opbevaring. Her har jeg forsøgt at sådan dele lidt op. De her, det er nogle, for eksempel nogle rengøringsting, der skal ind i de her skab her. Ligesom at de her ting her handler sådan noget tøj og så videre. Så jeg ligesom ved nogenlunde, hvad der ligger i kasserne. Og her har vi min kat, apropos. Hej Fiona. Hej. Kan du sige hej til vloggen? Fiona, du skal ikke... Hallo? Og Kostbar. Skal du spille Kostbar? Hallo? Vil du sige hej? Sig hej. Fiona, du fik faktisk meget kærlighed i den seneste video. Det synes jeg lige, du skal sige tak for. Kan du sige tak? You fucking bitch. Vi vender selvfølgelig lige med det her. Ikke at... Well, ikke der er så meget at vise, men ja, vi vender alligevel med det. Og så har vi altså herude badeværelset. Og... Ja, det er hello. What up, vlog. Der er ikke sådan det helt store vis endnu. Og det er ikke, fordi der kommer til at være meget at vise. Du har lige brugskabinen der. Så jeg har faktisk en idé. Jeg gad godt have sådan en rigtig, ved sådan... Hvad er det egentlig, man kalder det? Sådan en brusenisje, er det hedder? Sådan, hvor man sætter glas op hele vejen hen, så du har sådan, du stepper nærmest ind in another dimension, når du skal i fad. Det gad jeg fucking godt, for i dag her, det er bare sådan et, hvor der hænger engang et forhæng lige nu. Det skal jeg selvfølgelig lige have hængt op. Og så er planen faktisk her, at jeg skal have vaskemaskinen og tørretumbler. Endnu en ting, jeg glæder mig så latterligt meget til, det her med, at jeg skal gå ned på vaskeriet, hver gang jeg skal vaske tøj. At jeg bare lige kan have mit eget her.
Det glæder mig helt vildt meget til, så det er klart en af første prioriteterne sammen med en seng selvfølgelig. Og hej Fiona, der var du igen. Jesus. Og sidst, men ikke mindst, så har vi selvfølgelig the big one. Det store værelse. Det her, jeg har mit setup. Og som I kan se, det er setup. Og det tog mig ufatteligt lang tid. Jeg kan seriøst ikke engang huske, hvor lang tid det tog. Jeg tror, vi var op på omkring 3 timer i hvert fald. Fordi der er bare så meget. Jeg skal sætte alle dem her op. Alle tingene, alle dem med skærmene her. Skrivebordet og hvad hedder det, computeren hernede og så videre. Der er så meget lort, og jeg skulle gerne spille, også fordi, som jeg nævnte i sidste video, det her med cable management. Jeg har forsøgt at gøre, jeg forsøgt at gøre mit bedste i hvert fald. Der er faktisk mange, der har skrevet til mig omkring, at de kunne hjælpe med sådan noget der, så først og fremmest tak for det. Jeg har givet det et okay forsøg, som jeg tænkte, der sker ikke så meget hernede. Og hvis jeg ruller ud her engang, det her synes jeg faktisk er rimelig clean. Prøv at se her, ingen ledninger. Alt sammen går her om bagved. Og det er jo sjovt nok ikke rigtig noget, man ser som sådan. Selvfølgelig står og kigger her, men det er jo ikke det, du skal kigge. Men altså, det går legit alt sammen bare igennem her, nede hullerne igennem bordet. Hele vejen ned til computeren. Og det her om, ja, det ligner selvfølgelig stadigvæk noget crap. Det er der ikke så meget at gøre ved. Men hvis vi bare lige kigger her en gang, jeg synes, altså I'm sorry, men det her, det er fucking clean. Altså, du kigger legit bare her, og det er bare, der er ingenting. Det er fantastisk. Så ja, alt jeg er virkelig tilfreds med det so far. Jeg er stadig lidt tvivl om det skal stå her, eller om jeg skal vente om at stille det herom op ad den her væg. Så det må jeg lige se på med tiden. Men er det så sjovt nok også faktisk det eneste, der er derhenne lige nu, lige udover selvfølgelig en kat. Som I kan se, der er en masse klædeskaber her også, og det der er lidt fedt ved det, det er, at de indbyggede dem her. Så jeg skal ikke ud og investere i et nyt. Jeg skal bare have lagt alt mit tøj herinde en eller anden dag, når jeg magter. Jeg har fucking meget tøj, så det kommer jeg nok aldrig til at magte. Men ja, det er også derfor, I kan høre, at lyden er sådan lidt... Der er meget rumklang, der er meget ekko, fordi der er jo sjovt nok ikke nogen møbler herinde endnu. Det kommer, som jeg nævnte, den der, ja, den der stod i stuen i midten af det hele rumdeleren, regionen, whatever. Det er meningen, at den skal stå sådan her omkring op ad væggen her i baggrunden. Så når jeg optager med kameraet, som selvfølgelig plejer at sidde her på, så kan jeg have alle mulige fede ting på reolen. Som sagt, fodbold, fodboldstøvler, noget billeder, et eller andet lækkert, noget lys osv. Det synes jeg kunne være helt vildt fedt i hvert fald. Så det er planen. Og så ved jeg ikke faktisk, hvad der skal ske ellers med værelset her. Måske jeg kunne lave sådan en lille corner her. Ja, honestly, jeg er virkelig, virkelig lost, så det bliver jeg spændt på at se i hvert fald. Hernede har vi bare lige de sidste ledninger, jeg mangler at sætte til. F.eks. mine højtalere her. Og så her har vi altså faktisk internettet. Jeg har bestilt fra Fastbeat. Det er ikke sponsoreret eller noget af det her. Det var bare sådan dem, jeg lige fandt på nettet. Det var billigt, det var hurtigt. Ja, let's go, vi går med det. Jeg har ikke sat internettet op endnu, og det er simpelthen fordi, jeg har været en kæmpe sovs. Jeg har simpelthen været en sovs. Jeg har været alt for sent ud med at bestille internettet. Det vil sige, den tidligste dato, som de kunne etablere forbindelsen i, er den 4. september. Som sagt, vi er den 3. september i dag. Jeg flyttede den 31. Så det er 4 dage. 4 dage uden internet. 4 hele dage, hvor jeg har levet på mobildata og internetdeling. Så når jeg har optaget videoer herfra, jeg har for eksempel allerede lagt videoer ud, og der kommer den her video, som jeg også kommer ud i dag, det bliver simpelthen med datadeling. Jeg sidder med min mobil, og jeg tror allerede, at jeg har brugt sådan 6 GB. Og det kommer til at blive mere sjovt nok. Men heldigvis i morgen, så er der internet. Så det er derfor ikke, at der er noget. Det er lidt dumt. Jeg skulle have været tidligere ud, så jeg har haft sjovt nok internet fra day one. Det må man så tage med. Der er ikke så meget at gøre ved det. Det er ikke fordi, det irriterer mig så meget, for det har egentlig kørt fint nok med datadeling. Men alligevel er det sådan lidt... Det er lidt urutineret af mig, let's be real. Så ja, det skal jeg sådan set lige have sat op. Jeg skal lige have fyldt skabene op. Og ja, udover det, altså, så er der ikke så meget andet at vise faktisk. Sådan, jeg har været lidt omkring det hele, fortalt jer omkring mine idéer og så videre. Så ja, altså... Der er virkelig bare ikke mere. Som sagt, jeg flyttede ind den 31. Hele den dag brugte jeg jo sjovt nok på at flytte. Så har jeg haft den første... hvor jeg satte mit setup op, som tog rigtig lang tid. Så havde jeg så i går, hvor jeg har sat andre ting op. Jeg har fået ryddet meget ud i køkkenet, for eksempel blevet ordnet. Og så har vi så i dag, hvor i dag, hvor der har jeg optaget den her video. Så faktisk pretty much det. Så ja, det er altså som sagt lejligheden. Og som jeg også var inde på tidligere, så kommer jeg til at lave en opdateret version på et eller andet tidspunkt, når jeg føler tiden er inde, når jeg har fået sat alt det op, jeg vil. Som I kan se her, altså jeg har for eksempel, jeg hænger legit sådan en håndklæde og viskestykke på dørhåndtaget. Meningen er, at der nok skal være noget her. Der kan jeg også få hængt min kalender op og så videre. Altså nogle ting. Så der er stadigvæk så meget arbejde, der skal laves endnu. Jeg har ikke engang, jeg har ikke engang fået sat lys op. Jeg har sådan nok lamperne, men der hænger jo ikke nogen op i loftet. Det vil sige, ovenpå har jeg bogstaveligt talt intet lys udover et, der var ude på badeværelset, som basically var sat op, da jeg flyttede ind.
Men udover det, der er ikke noget lys inde på nogen af værelserne. Det eneste jeg har på det store værelse, det er mine key lights. Og hernede, der har vi så, ja, som sagt her, fordi der sidder noget allerede i køkkenet, og så har vi faktisk bare mine lamper, og der er heller ikke noget i gangen. Der er legit intet lys i gangen, det er umuligt, sådan om natten, når jeg vågner op, og lige skal pisse eller sådan noget, jeg skal ovenpå, og der er bare ikke noget lys. Så ja, det er lidt et el, men det forhåbentlig kommer det også meget hurtigt. Så ja, det var min lille lejlighedstur herfra, som sagt, ikke det helt store vis endnu, men jeg følte bare, at det var passende at lave, fordi vi har lige vist den tidligere lejlighed, og så er det ligesom bare en clean transition over i den nye lejlighed, som er den, som sagt, den første video på den her kanal. Her fra det her sted her. Jeg synes bare, det gav god mening, så det er derfor, jeg har gjort det. Så ja, som sagt, hvis jeg skulle lave en lejlighedstur her, og jeg først ville vise den, og jeg følte, jeg var klar, når jeg havde fået sat alt op, så ville jeg som sagt gå flere måneder. Vi skulle nok ind i det næste år. Jeg er rimelig sikker på, vi skal ind i næste år, før jeg ville føle mig klar til det. Så det er derfor, igen, nu gør vi det bare sådan her. Planen er sådan set ikke at vise, her er min færdige lejlighed. Det er sådan set bare for at vise jer, hey, det her, det var jeg flyttet ind i. Så lige en update på mit liv herfra. Så ja. Forhåbentlig vender vi tilbage med noget almindelige uploads i morgen. Jeg regner med, at der kommer noget Drogbas Adventure. Kommer noget Premier League selvfølgelig. Jeg fortsætter også på Crafts Fodbold. Hvis I ikke har subscribed endnu, gå ind og gør det. Der er link ned i beskrivelsen. Relevant podcast køber selvfølgelig stadigvæk med. Jeg skal over til JK på tirsdag og optage den første fra hans nye lejlighed. Jeg glæder mig så fucking meget. Så ja, alt i alt, life's good. Det kører lige nu. Jeg håber, det kører for jer også i hvert fald. Det er fredag. Så det er selvfølgelig også god grund til at være i bare lidt bedre humør end normalt måske. Og ja, udover det, så var det selvfølgelig det for den her video her. Så udover det, er der faktisk ikke så meget andet at sige. End selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi er det som det er sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.